simpelt vidt. Is it easy with the van? No. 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 Because we have a van and we were not sure if we're gonna stop or not. So. Okay. It's the blue one, the escape with the Beatles on it. Yeah. And we don't. If we can do it, you can. Then you can. So. Just look at this. Good luck. Perfect. Det er simpelthen gået op i stedet for en bil. Er de kommet med? Er det de? Ja, de kommer med. Halleluja. Åh oh, nej. Hvad har vi i omskov? Det kan da altså gå stejl nu. Er lidt lort. Ej, ja. Opstyrmet gør det. Ja. Ja, vi begynder at træne jo. Jeg kan sagtens holde det. Store arme, jo. Se det der skov. Overlev de. Så ved du ikke, hvordan han bare spandt som en lille mis hele vejen op, så åd hun den bare levende.